Uddannelse af medarbejdere er ofte en forudsætning for vækst og positive resultater for virksomheder. Det koster penge og kræver tid konstant at ruste sig til fremtiden. Regeringen forstår, at uddannelse og vækst er tæt forbundet og støtter derfor virksomheder økonomisk, når de investerer i deres medarbejdere. Dette kaldes jobrotation. Med jobrotation sender I medarbejdere på relevant uddannelse, og den tid medarbejderne er væk, udløser en ydelse til virksomheden. Hvad I bruger ydelsen på, vælger I selv. Dog er kravet for at modtage ydelsen, at virksomheden ansætter ledig arbejdskraft i virksomheden, svarende til de optjente timer. Eksempelvis vil 20 medarbejdere i en privat virksomhed, der skal på 5 gange 2 dages uddannelse, opsamle jobrotationstimer svarende til 2 fuldtidsansatte i et halvt år. Altså ekstra arbejdskraft for den uddannelse, I alligevel har planlagt. Det er hurtigt at oprette et jobrotationsforløb. Administrationen og driften er der, hvor udfordringerne opstår. Virksomheder er konstant i forandring. Medarbejdere stopper, uddannelse flyttes eller aflyses, og markedet svinger op og ned. Kompleksiteten stiger endnu mere, når der samtidig skal holde styr på mange forskellige ansatte fra forskellige afdelinger, der alle deltager på forskellige kurser og uddannelser løbende hen over året. Mange virksomheder fravælger derfor denne unikke mulighed for at få arbejdskraft og ressourcer. Jobrotationsservice har skabt en løsning, der giver fuldt overblik over hele processen. Vi er eksperter i validering og kvalitetssikring af jobrotationsforløb, så din virksomhed altid har styr på timer, økonomi og de jobrotationsmedarbejdere, I har ansat. Vi er med i hele processen og tager os af potentialeberegning, ansøgning, oprettelse og godkendelse, kvalitetssikring og validering, monitorering og dokumentation, udvælgelse af jobrotationsmedarbejdere, udbetaling af rotationsydelser og rådgivning. Skab mere vækst gennem ansvarlighed. Vi er en social-økonomisk virksomhed, som tror på, at det bedste man kan give en ledig er et arbejde.